Hej og velkommen til mit videobevis, der handler om at differentiere produktet af to funktioner. En funktion, der består af produktet af to andre funktioner, er differentiabel, hvis de to funktioner er differentiable hver især. Vi ser her, hvad resultatet bliver. Altså f af x0 gange g af x0 differentieret er lig med f af x0 differentieret gange g af x0 udifferentieret plus f af x0 udifferentieret gange g af x0 differentieret. Og det er altså, hvad jeg gerne vil vise. Først vil jeg lige minde om, at vi jo ved, at grænseværdien for sekanthældningen for h gående mod 0, som bekendt er differentialkvotienten for en funktion. Vi ser det illustreret for f af x og g af x her. Således bliver det i første omgang min opgave at arbejde hen mod de her to brøker, som vi ser her. Vi har altså her en funktion h af x, som er lig med f af x gange g af x. Delta y for h af x er altså h af x0 plus h minus h af x0, som igen er lig med f af x0 plus h gange g af x0 plus h minus f af x0 gange g af x0. Med andre ord, vi har netop været igennem trin 1 i tretrinsreglen og fundet funktionstilvæksten. Her laver jeg så en lille finte. Jeg indsætter nemlig ingenting, skrevet på en lidt lang måde. Vi ser her, at det her er det samme, som står her, og det her er det samme, som står her. Og her har jeg indsat minus f af x0 gange g af x0 plus h, plus f af x0 gange g af x0 plus h. Og det er jo tydeligt, at de to udligner hinanden, så at sige, og jeg egentlig bare har lagt 0 til. Det kan måske umiddelbart virke lidt fjollet, men det vil hjælpe meget på vejen til at finde de to sekanthældninger, som jeg indledte med at tale om. Jeg går videre og finder differenskvotienten for funktionen ved at dividere med h, og får denne mægtig lange bryg. Med mine brøkregneregler kan jeg dele denne bryg op i to. Der er jo fællesnævner, så principielt er der ikke ændret på noget. Og jeg kan igen finte lidt ved at trække henholdsvis g af x0 plus h herned. Vi kan se, hvis jeg ganger den på, så får jeg det, der står her igen. Og jeg kan trække f af x0 ned foran her. Og man kan se, hvis jeg ganger den på heroppe igen, så får jeg det her. Så igen, det er bare en omskrivning. Men det udtryk her kan vi jo rigtig godt lide. For nu ser man jo, at vi netop er kommet frem til de to brøker, som jeg omtalte i starten af videoen. Den her om foran, og den her helt om bagved. Så nu kan jeg gå videre til tredje trin i tretrinsreglen og finde grænseværdien for udtrykket. Jeg kunne også dele udtrykket op i 4 grænseværdier hver for sig og sige, at grænseværdien for f af x0 plus h minus f af x0 divideret med h, ligesom jeg sagde i starten, er f mærke af x0, g af x0 plus h. Ja, den bliver til g af x0, når h går mod 0. F af x0, der er slet ikke noget h, så den er nem. Det er bare f af x0. Og g af x0 plus h minus g af x0 divideret med h, ja, det var jo igen, ligesom jeg sagde i starten, g mærke af x0. Og på den måde har jeg altså vist, at differentialkvotienten for h af x er h mærke af x, altså f mærke af x0 gange g af x0, plus f af x0 gange g mærke af x0. Det skulle være det. Tak for denne gang.